er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Det er en forårsfredag, hvor vejret måske lader lidt tilbage at ønske, men nu begynder det altså at pege i den rigtige retning med tocifrede varmegrader. Og her i studiet har jeg fået besøg af Carsten V. Nielsen fra Hotel Christiansminde, og der er hyggeligt hos jer hele året, men når foråret kommer, så blomstrer det hele, ikke? Det gør det, og det gør det faktisk lige nu. Altså, spirer. De fleste kender jo til området, men det er måske ikke alle, der sådan er helt styr på, hvad det er i dag. Altså, for 100 år siden, der var det jo et sted, hvor man sådan tog ud og dansede og festede. Og nu kan man sige, at det er mere sådan et rekreativt område for familier. Og så er det jo blevet ekstremt populært for folk, der godt kan lide at være ude i skoven på cykel. Det er rigtigt. Vi har set en stor interesse fra folk, der er på aktiv ferie eller aktiv ophold eller noget. Og vi gør også meget nu for at få fat i de her lokale borgere, som nyder skoven og er ude på cykel eller i kajak. Eller bare ud og vandre på i Havstien. Og så ved jeg, at I er startet på fællesspisninger. Nu har I den tredje fællesspisning her lige om lidt. Hvordan går det med projektet? Det går godt, og det er dejligt. Folk kommer lige frem og spørger efter det nu. Og vi har næste fællesspisning her næste torsdag, den 28. Og der er ganske god interesse for det. Og så er og vi er jo altså her på Fyn blevet kåret Bike Island, og det er på torsdag, at svaret kommer. Og det er der jo rigtig mange grunde til, men noget af det, der er også blevet nævnt, er det her med, at det er et nemt sted at være på cykel, og det er I jo også med til at sørge for. Vi gør, hvad vi kan i hvert fald. Vi prøver at... Ja, vi arbejder meget med cykelsegmentet, og vi har for eksempel her i den kommende weekend, har vi besøg af en gruppe fra Sjælland, fra København, og 4. og 5. maj har vi et stort arrangement, der hedder Mountain Bike Festival i samarbejde med DAI. Jeg tror, de var her forleden dag på radioen. Det er rigtigt, ja. Så vi har fået fat i nogle spændende mennesker der, som synes, det er godt hernede. Nu er Christiansminde jo et sted, hvor man kan gå på stranden og spille minigolf, eller sidde og grille, eller hygge sig. Og det er jo alle sammen ting, som er afhængige af vejret. Hvor meget betyder det egentlig for hotellet, altså med overnatninger, om det bliver en kanonsommer som sidste år, eller det bliver sådan en almindelig dansk sommer? Ja, det betyder, selvfølgelig betyder det noget, men det er lidt forskellige gæster, der kommer. Da det var dårligt vejr, så var der egentlig mange cykelturister, der sagde, vi tager lige på hotel i stedet for at sove i shelter eller i teltet. Så det er nogle andre mennesker, der kommer, hvis vejret er dårligt i forhold til, når det er godt, så kommer der også nogen, der de vil ud og nyde det gode vejr. Og så det betyder noget, men hverken op eller ned, så I håber bare, at godt vejr til gæsterne? Jo, men det er jo forarbejdet. Det er jo, at vi skal have gjort os synlige, og man skal vide alt det, man kan lave hernede. Så kommer de. Og så skal vi lige med tale om et arrangement, der løber af stablen nu her på søndag, hvor I er med til at byde kajak-Lasse, om man så må sige, velkommen hjem. Vi taler med Lasse, prøver i hvert fald at få en linje igennem til ham om et øjeblik, men inden da er det Sam Smith, der er klar med Dancing with a Stranger. Og så er klokken blevet 17 minutter ind i. Jeg besøger her i studiet fra Hotel Christiansminde, det er Carsten V. Nielsen, og en af grundene til, du er, det er jo altså, fordi I på søndag satte jer for at byde kajak-Lasse velkommen hjem. Historien er jo altså, at det er rigtig mange dage, men en måned, Lasse har været på havet. Hvad er det, der kommer til at ske nu her på søndag? Ja, vi vil byde Lasse velkommen ned ved hotellet. Det er jo en Thurø-dreng. Lasse, han kommer fra Thurø og har faktisk været ansat på hotellet på et tidspunkt, så vi har et nært forhold til Lasse. Så vi skal byde ham velkommen. Han er jo næsten i mål. På torsdag er han nået Danmark rundt. Ja, du er faktisk kommet til området, for hvis jeg ikke tager helt fejl, så har vi Lasse med fra kajakken på en telefon. Godmorgen. Godmorgen. Hvor har du sovet i nat? Jamen, jeg har ikke rigtig sovet i nat. Jeg tog fra tors klokken 2, og så er jeg rodet til Langeland og ligger lige nord for Bagenkop nu. Det er jo noget af en udfordring at give sig selv. Hvordan er det sådan i store træk gået? Det har jo været med noget meget vind og vand. Den vådeste marts nogensinde. Ja. Jamen, i store træk så er det gået rigtig godt. Jeg har været utrolig heldig med vejret på vestkysten i hvert fald. Og så til derefter har der jo været lidt vind og noget regn. Men regn lægger man jo ikke rigtig mærke til, så det har været fint nok. Har du fået noget at spise undervej også, Lasse? Hvordan overlever man sådan en tur der? Du kan ikke have ret meget med i kajakken. Ej, men jeg... I det daglige, der lever af rugbrød med saltvand på kajakken. og så om aftenen, der får jeg noget frysetørret mad, eller hvis jeg er heldig at blive inviteret ind med folk, så får jeg noget mad ved dem. Det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg får. Alt lige fra nogle gode retter til
det er det kedelige råbrød med salveren, ikke? I næste uge skulle du gerne være ved målet, men nu her på søndag kommer du lige omkring Christiansminde. Hvad tid regner du med at lande? Jamen, jeg regner med at lande lige omkring kl. 12. Hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Det lyder godt, fordi så har vi brunchen klar til dig, så du får lidt fast føde også. Det bliver dejligt. Lasse, tusind tak, fordi I måtte ringe til dig, og så hold varmen og klø på, og så held og lykke med resten af turen. Jo, tak, og god dag. Tak i lige måde. Og så er det altså på søndag, du kan høre lidt mere om, hvad der kommer til at ske ude ved Hotel Christiansminde nu her på søndag, når Kajak Lasse kigger forbi. Men det er lige efter mere af den gode morgenmusik. Og her er selskabet med den seneste fra Bro. Det er Døgnrytme. Klokken er 12 minutter ind i. Baby, lad mig ødelægge dit døgnrytme. Det var Bro og Døgnrytme. Jeg tager slet ikke tænke på, om Kajak Lasse overhovedet har en døgnrytme efter at have været afsted så mange dage. Hvad siger du? Var det en morgenmad, du gerne vil bytte med? Sådan en god gang tør rugbrød med... Ja, det er det så ikke. Rugbrød med havvand på. Det er nemmere tyk, tror jeg, men nej. Rugbrød med saltvand? Nej, så vil jeg hellere have yoghurt, tak. Karsten, vi skal til at runde af, men det er jo altså her på søndag ved middagstid, at der er mulighed for at opleve Kajak Lasse på et enkelt pitstop ved Hotel Christiansminde. Men man kan også komme forbi og selv få en bid brød. Selvfølgelig kan man det. Vi har brunch derude, som vi har på alle søndage, og så vil vi gerne sige velkommen til Lasse og hans familie kommer, for vi er sikre på, og må det ikke, der kommer et par stykker mere. Og så er det jo altså nu her ved forårstid, at hele området omkring hotellet og hele Christiansminde vågner op og minigolfen, og hvem ved, snart kan vi også bade, forhåbentlig. Ja, det er der nogen, der gør hele året, ja, det så der er mulighederne for det, ikke også? Men jo, vi ser tydeligt, at folk kommer ud i naturen nu, der spirer jo frem også med ramsløg og andre små flotte planter. Jeg vil gerne ønske jer en rigtig god forårs- og sommersæson. Held og lykke med det. Jo, tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.